Og vi laver en challenge. Jeg håber, at I kunne lide vores sidste challenge, altså Whisper Challenge. Nu, det er så dagen efter. Vi har bare tænkt, fordi vi er sammen, så hvorfor ikke bare bruge tid? Vi har lige købt en mikrofon og en tripod, og vi har også købt de her sodavand. Vi har regnet med alle sammen de amerikanske. Er det ikke det? Ja. Cirka. Og så skal vi så teste. Så vi har sådan nogle shot-glasser. Ja. Så er det bare begynde. Ja, og nu har vi den første. Den hedder Gawana Antitiatia. Eller Stirka. Jamen, ifølge det er ikke danske navne. Så tror jeg, det er spansk eller sådan noget. Brasilien, tror jeg. Og vi sponsor. Okay, den her, den stammer som fra Brasilien. Det er fra alle mulige lande. Der er ikke nogen fra Danmark. Nu er vores så ja. Det dufter ikke godt. Det bliver mokai. Nå, godt så. Smager lidt æble. Det kunne have været bedre, det så været værre. Det var egentlig bedre. Det var den første. Og nu vil vi så til den anden. Boom, der var den. Den hedder Rubicon. Rubicon. Sparing Passion. Hvad er den for? Jeg synes bare sige det nu. Men det ved vi ikke. Bare det på det her. Men det var okay, jeg er klar. Godt. Det er for mango det her. Hvis det også smager mango, så vil jeg også drikke det. Hvis det smager mango, så vil jeg drikke det. 3, 2, 1. Så jeg tror bare, vi finder listen. Så kom. Så skal vi skrive. Det klipper. Okay, den her den hedder så Det samme, og så er det bare sparing. Okay, den her frugt har jeg aldrig set før. Det er vandet. Det vil være som et handicap i vandet. Ja, bare. Den lever vist ikke et godt sted. Ej, den ligner den ikke godt. Det dufter. Det dufter faktisk af duftlys. Ja. Skal vi være bekymret, eller skal man drikke det? Hvad så? Bare nej. Bare nej. Det var simpelthen ikke. Det kan ikke anbefales. Kan ikke. No. Næste. Den her, den hedder så Iran Bro. Bro, Original. Original and Beast. Det er sikkert giftigt. Killer. Smelter. Det dufter ikke nu. Er det en god idé at drikke det? 3, 2, 1. Smager lidt af tyggegummi. Den var faktisk god. Den er god. Den er ikke bitter. Den er mere sød. Det smager ligesom de der tyggegummi, som man kan få de der automater.
Nå ja. Ja. Altså eftersmagen af. Men den kan faktisk godt anbefales. Men ja. Det kan anbefales, ja. Og så efter det her, så finder jeg ud af, hvilken en vi bedst kunne lide, anden, tredje, fjerde. Ja, jeg tror, vi har udkøbt og sådan noget. Ja, videre. Sådan. Ja, nu er det Dr. Pepper. 59 p. Ja, det står. Det ved jeg ikke. Men jeg ved, den her, den er i hvert fald fra USA. Så Ja, den er Amerika. Den er amerikaner. Den er amerikaner. Bare for at få det sidste ud fra sidste gang. Vi gider ikke alt. Oj. Så du har ikke også smagt. Hvordan snyder det for? Okay. 3, 2. Nej. Jo, jeg synes, den er god. Jeg hader den. Okay. Det var for sidste ud. Nej. Den er okay. Den er, jeg synes måske, den har været en værre end den der guava. Ja, den der lyserøde en, det var også en klam. Altså, der synes jeg, der peber, ja. Fordi det var ikke kirsebær, jeg havde så kirsebær så godt. Så nu er det den der Rubicon, bare med home granate. Det er så granat. Det lyder som rigtig cola. Nej, den dufter lidt ligesom granat. Det ser syret ud i de her glas. Det ligner sådan en rigtig shot. Sådan mega. Are you ready? 3, 2, 1. Så er vin. Meget vin. Jeg synes, det er sådan... Det er smager lugten af blæ. Det smager meget vin. Den der smager faktisk meget vin. Det smager meget vin. Ikke sikkert. Men ja, jeg tror bare, vi Fortsætter. Så, nu er det blevet tid til det sidste, og det er det med mango, og det er også det der Rubicon. Så let's try. Yes. Det dufter af mango. Han er besat af mango. Mango, det er bare godt. Det er bare rigtig godt. Jeg havde faktisk sagt, at hvis mango kom, så ville jeg gerne have det. Det er det, holder man lige inden fred. Altså, det er ikke okay. Nu. Oj. Hold kæft, hvor ulækker. Anna, det var bare klam. Au! Den kan ikke anbefales. Ja, så nu ser vi lige, hvilken en, der er dårlig og til bedst. Så det kommer her. For mig, der kan jeg heller ikke lide den der fondant, fordi vi er sådan begge to. Så den vi allerbedst kan anbefale, den der. Og så, det kan jeg nok se, hvilken en vi bedst kan anbefale. Yeah. Midt i midt. Ja, det altså, kan ikke der. Jeg håber, I gider se med i den næste video. Den her, den kommer op på vores fælles kanal. Ja. Ja, og jeg håber, I kan kende forskel med lyd og ja, alt hvad man siger. Men hvis den er lidt dårlig, så er det fordi det her rum, Det er ikke ventileret. der er meget højt til loftet, så er meget rumklang. Ja. Og ja, hvis I nyder videoen, så må I meget gerne smide et like og subscribe. Og smide en god kommentar. Ja. Og hvis I bare havde den, Helt øjeblikket. ja, som Så læg et dislike. Lad være. Det er dumt. det er dumt. Det betyder bare, at I ikke er til YouTube. Men Vi ses. Farvel. Tak for at I så med.